I denne video vil vi lære dig, hvordan du finder en hjelm i den rigtige størrelse. Start med at måle hovedet der, hvor omkredsen er størst. Normalvis er 55-56 cm small, 57-58 medium, 59-60 til large osv. Vi anbefaler, at du køber en hjelm med dobbelt D-spænde som vist, da det er det klart sikreste. Vær opmærksom på, at jo tættere en hjelm sidder til dit hoved, jo større effekt og jo større sikkerhed har den. Bevæg dit hoved i hjelmen således. Hvis dit hoved kan bevæge sig for meget, så er hjelmen for stor. Køb derfor en hjelm i en størrelse så lille som muligt, selvfølgelig uden at det bliver alt for ubehageligt.